Den bare går. Der går ungdom til dans, hvor de udsagte hans. Der som følger lokken, når vi går ingen sang går. Det er jo, jeg ved ikke hvor mange, jeg tror det er over 30 gange, der har været Sankt Hans her, og beboerhuset har stået for det. Og det er jo fantastisk her, hvor den her sommer endelig er slået igennem. Det er nok også derfor, jeg har fået lov til at tale, fordi jeg er kendt som en heldig mand. Og man kan jo sige meget, og flid, talent og penge kan ordne alt, men sviner hen. For nogle år siden, så synes vi, at vi skulle begynde at gøre noget andet. Og så startede vi, tror jeg vist nok, med at brænde en statsminister af. Han røg så senere ned i NATO, men jeg kan også huske et år, hvor vi brændte en biskop af. Og så stod det så 12.304-1 til kirken mod heksene. Og følger vejen ned til Ravn. Danser rundt, kolosseum, tusindes hår. Smiler over glas, som i skoler i ansæt. Tak for invitationen til at komme og holde en tale under nogle af de smukkeste kulisser, der nogensinde har gjort. Jeg har lovet ikke at holde en politisk tale, og derfor skal jeg bare sige lidt om de ting, jeg ikke vil sige noget om. Politisk tale, og derfor skal jeg bare sige lidt om de ting, jeg ikke vil sige noget om. Jeg vil ikke...